velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Hegaard, togkanalen. Her har vi ir4-tog. Med røde dør. Røde dør. 2043 og ic3 50-10 med røde dør, 54-10 og røde dør og 52-10 af ic3. Min navn var det ikke, hvor stor kanal. Husk at smide den video et dobbelt like, ellers så ses vi bare i næste video. Her fra Fredericia til Banegård, året 2022. På gensyn i næste video.